Hvorfor har du plaster på fingeren? Det var fordi, jeg kom til at skære mig, da jeg skulle skrælle gulerødder. Jeg har også plaster på. Nå, hvorfor da? Jamen, fordi jeg var på vej hjem. Og så tænkte jeg, at jeg kunne tage en smutvej gennem skoven. Og så lige her midt på stien lå der denne her vildt flotte sten. Ah, så du slog dig på stenen? Nej, for det var en diamant, som der var 100 millioner trillioner værd. Så jeg ville tage den med hjem. Men imens jeg gik, løb der pludselig noget sort over stien. Det var en ond ninja. Og ninjaen ville have min diamant. Men jeg ville ikke give den til ham, så jeg løb. Men ninjaen var hurtig, var lige ved at fange mig. Men heldigvis kom der pludselig en god, sød og smuk prinsesse. Hun smilede til mig og tryllede sådan, så jeg fik superkræfter og kunne løbe helt vildt hurtigt ud af skoven. Lige da jeg kom ud, hørte jeg lyden af en kæmpe stor drage, der dykkede lige ned imod mig. Jamen, hvordan slog du dig? Det var fordi... Nå ja, jeg faldt. Laver du grin med mig? Du opfører dig som et barn med en alt for livlig fantasi. Voksne er da også altid så alvorlige. Hvornår har I mistet jeres fantasi?